I forhold til kørselsreglerne, så fortsætter dit fortov. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Det er ved at være på tide. Nej, det er det faktisk ikke. Der er 13 minutter nu, og jeg er egentlig ikke, hvad jeg skal få tiden til at gå med. Det er de dage, hvor jeg ikke skal barbere mig. Der går tiden... Der har masser af tid i årsket. Er det ikke, fordi tiden den går langsomt? For det gør den jo ikke. Altså, den går ikke langsommere. Der kommer en kissebi. Jeg vil bare lige pointere, at der er ikke nogen, der har sagt noget til hende. Hun går selv derind. Hun ved ikke, hvad hun skal... Nå, okay. Så skrev hun så også, fordi at, der var en, der kaldte på hende. Eller sagde en ondlig ly eller sådan eller andet. Hvad det hedder? Barn skal til Hobro. Jeg skal på arbejde, ligesom vi plejer. Det bliver så godt, det bliver hyggeligt. Der skal ske et eller andet. Jeg ved ikke hvad. Jo, barn skal have nogle tisk. Ej, det fik hun jo næsten i går. Nå, så må vi finde på noget andet. Jamen, jeg er jo ikke kærlighedsanlagt, så det gider jeg ikke. Gider ikke en kærlighed, det har hun ikke fortjent. Hvor er knoglen henne? Den har jeg ikke engang fundet. Hvorfor har jeg ikke fundet henne? Hvad har du gjort med knoglen, Kirsten? Det ved du heller ikke. Okay. Der er ingen, der ved, hvor knoglen er. Okay. Jeg tror, jeg var ved at træde på den et par gange, faktisk. Og ellers så er den røgnet ind under et møbel, endelig langt om længe. Det er faktisk ved længe siden, jeg har fisket den ud fra et eller andet sted. Vi ses ude i bussen. Nej, vi ses i Hobro. Har vi i Hobro? Nej, det er vi ikke nu. Eller, jo, vi er i Hobro. Men der er stadigvæk langt over til banegården. Det er faktisk lidt underligt at tænde jer så tidligt. Det plejer næsten kun en gang imellem at gøre. Okay, vi vil bare sidde. Det er ikke engang den bil, der plejer at være der. Hvad sker der? Hvad nu er det for noget? Er den holdt der? Nej, det har det heller ikke. Jeg fatter minus af det her, mand. Hvad sker der for mennesker? Nå. Og der er masser af mennesker, der er masser af trafik hernede i dag. Hvad fanden er det for noget? Hvad er det for noget, som vi hver klokken? Den 12 minutter over, så er det 12:02. De alle sammen skal over og nå, men det kan de ikke nå. Kører det ikke klokken 12? Mit barn hører igen ikke efter. Hvorfor? Fordi mit barn, det er... Jeg hører det ikke noget. Ej, det var sidst, jeg sagde. Mit barn hører aldrig efter. Hvorfor? Fordi man propper i øren nu. Det regner. Farvel. Ses. Det var en god dag, Stummi. Hvis du skal have en bil, så skal du bare tage den derovre. Der er nøglen i. Der er en der siger farvel til sin datter. Jeg håber, at delen ikke har en far, når han kommer ræsende. Han skulle sige forordentligt farvel. Det håber jeg får en masse for smager ham. Det er så modigt gjort at lade sin nøgle sidde i. Det synes jeg personligt, der. Han kiggede også lige tilbage, mens han gik over med datteren. Nøglen var i, motoren kørte. Der kunne jeg godt se, at han var lidt i tvivl, om han skulle gøre det eller ikke gøre det. Så sagde jeg bare til min datter. Du skal have en bil, Stumpe, så kan du bare tage den der, hvor der er nøglen i. Motoren kører. Det reagerer han kun lidt på. Ah, jeg har dårlig humor, jeg ved godt. Det er okay. Godt, vi ses over i Busseluse. Så er jeg den der smutte futtet. Smutsen, futsen, kaputsen. Jamen jeg ved ikke hvad jeg skal sige. Det er tirsdag morgen, og jeg er lige ved nakken sylt. Nej, det er ikke. Jamen han kører med rød blinkende løb. Nej, han løber. Okay, det er derfor. Hvis du bevæger dig lidt hurtigere end det du har gang i dag, det er snedet on the road. Thank you. Det er snedet i nat, går aftes. Og her til morgen, så regner det. Jamen så lader det være med at sne. Det var lige før saltbøsserne, de troede, de skulle ud og svine det hele til med deres salt. Så vi får snask op på ruderen. Det er snart ved at være regnet væk, fordi vi har haft så meget regn på det seneste. Det håber jeg i hvert fald på. Ja, fluffy! Jeg har sagt, vi ses i bussen. Over i bussen ses vi. Vi ses over i... Der ses vi over. Jamen, jeg har glemt at tænde lyset, men der var faktisk masser af travlhed nede på banegården dernede. Altså, meget, meget, det ved jeg godt, det er ikke. Det er ikke, fordi det vælter ud og ind, ligesom København hovedbanegård, det ikke det. Men i forhold til normaliteten. Normalt så plejer min datter og mig at være den eneste, der er dernede, inklusiv en anden bil. Som er en Citroën, sådan en bule, bilkabule, køretøjsbil-agtig, et eller andet, hvad filen hedder. Den er der, og så er vi der. Det er det, der plejer at være der. I dag, der holdt der to andre biler, end dem, der plejede at være, og der var folk, der spændte hen over fodgængovergangen, og så var der ham faren, der valgte at parkere sin motor med tændt, som var ved at aflevere sin datter, som skulle på sådan noget backpack, Europe Rise, ned igennem Europe, eller så skulle hun ned til Asien, Indonesien og Tyrkiet. Tyrkiet og Indonesien ligger ikke tæt på hinanden, Brian. Nej, jeg er ikke for dalen, jeg har ikke verdenskortet foran mig. Men hvad det hedder, når man tager sådan en ned til Østen for at bakpakke? Ja, de kører baglands, mens de pakker alting. Ja, selvfølgelig, det giver god mening. Bussen ses! Hey! For se, hvad Brian tisser stille. Sådan der, velkommen til bussen. Vi er over og klar til at køre. Jeg har startet skidtet op, og den blæser derud af, så det vil sige, at den larmer nok også lidt i baggrunden. Men det skal han jo gøre, for det er del 9 koldt i dag. Der er plus 1 grej, og det er vandkoldt, så det føles bare ekstra køligt. Det er derfor, jeg har taget huen på. Hvis du skulle være i tvivl, jeg vil lige være klasse mig selv lort der.
Sneen har lagt så tungt på min forrude i sådan en pølseordningsagtig tingest. Så jeg var lidt i tvivl, om jeg skulle gå ud og skrabe det af, eller om jeg bare skulle ignorere det og sige, det er klart, vinduesviskeren. Vinduesviskeren har fået lov til at tage sig vare på det. Og så håber jeg lidt, at hvis jeg nu gør sådan noget som det her for eksempel, sådan bare lige præcis bremser lidt hårdt. Lige tjekker bremserne, om de virker, du ved. Det skal man gøre en gang imellem, siger de voksne. De voksne, de siger så mange ting, Brian. Jeg har godt lagt mig til, det er lidt grotesk. Et eller andet sted, så burde de ikke have så meget taletid, når de har så meget at sige. Burde de have lidt mindre, og så tænke lidt mere over, hvad det er, de har. Og så sige, ja, lige præcis, det er det, jeg mener. Eller, det ved ikke. Ja, jeg er på vej over til det første skolebarn. Det skal hentes, det er... Gud, ja. 9:25-drengen, han skulle gerne være tilbage i dag. Ham har vi da bare glædet os helt vildt til. Det kan det være, de har fået ham på rette køl. Det kan være, vi kommer til... Det kan faktisk være, vi kommer derover i dag. For der har været noget hjemmeskoling her de sidste 4 dage, hvor jeg skulle køre ham. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Der er en busselusse der. Der er en, der drejer. Den blinker den vej der. Godt, så tager vi. Der kommer en busselusse der. Hej på dig, det er en bit prop. Er der en lille prop? Kan du ikke stå op? Kan du ikke få den op? Så må du bruge en dåseåbner. Åsedåbner. Dopamin. Det skal også være vigtigt, siger de voksne. De voksne siger, man tige stille, man har fundet mere taletid. Nej, er det en busselusse? Det er Jørgens busser, der kommer der. Hej på Jørgens busser der. Der er Jørgens busser. Gud, ja, vi har glemt at tænde det der nede bagved, så er det derfor, de ikke kan se mig. Og genkende, at det her det er også en bus. Jeg håber, at genkende en bus. De vil ikke acceptere det. Det er bare en sprinter med sæder i. Hop over hjørnet og under ned lidt. Få tiden til at gå med den anden sæde, der skal du også være. Okay. Du er da en gris med din mund i dag. Ja, jeg ved det. Det er noget gris. Jeg skal nok få det klippet ud. Og så er det med Persen, siger, at man ikke kan klippe ting ud. Er det så ulempen der til? Er det rigs tegnmås, det der, herr Persen? Jeg ved det ikke. Det kunne man jo et eller andet sted godt forestille sig. Man ønsker ikke, at ting går under bæltestedet, for det er pjatværk. Og det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt følge dig i. Men alligevel så er det også lidt... Ja, yeah, man skal lov til at ytre sin mening, ikke? Altså, let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the things that we could be. Og herr Persen? Ej, den har du hørt før. Den er fra din årgang. Den er... Ah, okay, det er måske. Den sang må du have hørt. Og helt sikkert også tolket. Men det betyder, lad os tale om sex. Til dem, der ikke forstår engelsk. Lad os tale om sex, smukke. Lad os tale om dig og mig. Lad os tale om alle de ting, der vi kunne være. Du og jeg. Lad os tale om sex. Lad os tale om sex. Woohoo! Gud, det var faktisk godt oversat, Brian. Tak skal du have. Hej. Ja, hej. Yes. Ja. High five. Ja. High five. Hvad bremser I for? Det er ham der foran, okay. Se, og det var så ikke helt nødvendigt alligevel, eller gå sådan i panik. Der var lige en busselusse, man! Er du busselusse, man? Den ene, det var 73, og den her, det var 72. 372, 371. Ui, det plejer at være 57'eren, der er bedst til at hilse om morgenen. In the morning. Vi skal da have noget musik på, det skal vi da. Vi ses! Når skolebørnene har kørt, så må vi se, om ham der 9:25-drengen, der han kommer til. Om der kommer noget mellem skoleturen og 9:25-drengen. Det er ikke til vi. Det bliver en spændende tirsdag, kan I mærke det? Uuuuuh, siger den lille strisser. Det gør han da, det siger. Og så bagefter siger han, woo, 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 woo. Og i gamle dage, dengang jeg var ung, der hed det Viby, Viby. Og så kom Minions. Der er en del af Aalborg by, der hedder Vejgård. Og hver gang jeg ser de der Minions der ro i den båd der, og de sidder to oven på hinanden, og en sidder med årene, og en sidder med en megafon, så hører jeg det som Vejgård. Vejgård. Men jeg hører det som Vejgård. Så det siger jeg hver gang, jeg ser den scene. Vejgård. Ej, det er ikke sjovt. Ej, man skulle være dagen. Der var lige en lastbil, der skulle dreje af, og jeg nåede at se det. Inden nogen af de andre, og så bremser jeg måske lidt hårdere, men det var, jeg tænkte, der holdt en anden lastbil ind. Jamen, jeg kan jo se rimelig langt, når jeg sidder heroppe for delen af. Det hjælper altså mig, når man lige er hævet over de andre bilister, man sådan kan forudse ting og sager. Hvad var jeg vil sige? Vejgård og et eller andet og noget, og så tabte jeg tråden. Og så tabte jeg gudjøme tråden, gør jeg. Første skolebarn afhentes hermed nu. Da. Altså, sneen i skoven er nede i Mamglat. Sneen alle andre steder har været okay. Men der er også squeeze mere herover i Skjøbing. Også kaldt Skjøbing. Jeg har sat mine skoleelever af, og så kører jeg igennem den her flotte, flotte natur. Og tænkte, den vil jeg nemlig dele med her, fordi det er godt nok smukt. Jeg er vild med, når sneen ligger på grenene. Jeg synes, det ser så lækkert ud. Jeg har trykket en ny tur og ikke fået en ny tur ud. Men jeg går stadigvæk ud fra 9:25-drengen, han ligger der. Jeg har ikke været inde og kigge på mit vognløb, for det giver ikke. Sorry, Uwe Fyrste, men det gør jeg. I vil nist mig harer schnitzen. For den klipper jeg stort set hver anden dag, så det er okay. Jamen det er bare... Når man skal ind på den der, så skal du trykke robotting. Hvis den ikke var der, så er det måske mere medgørligt. Men det der med, at man skal sidde og
kigge billeder, mens man kører, der, ej, det er jeg ikke vild med. Så skal du beslutte dig for, hvad for noget her er trafiklys, og hvad for noget her er ikke trafiklys. Og, ja, det gør jeg bare ikke, mens jeg sidder og kører. Det gør jeg bare ikke. Nej, slutbrudt. Slemt nok det her, det er for slutbrudt. Normalt så plejer jeg faktisk bare at sidde og fokusere på vejen. Ikke ski andet. Høre musik, det er alt, hvad jeg gør. Det er alt, hvad jeg gør. Hvis jeg endelig gør noget med beskeder eller noget som helst, så er det stemmebeskeder. Det er lydoptagelser, jeg sender til folk. De har tid til at høre dem, så er det bare ærgerligt. Altså, det er det, jeg gør. Jeg er på vej over for at tanke, og det tænker jeg, det gør vi lige. Så er det ude af verden, og så må vi se, om 9.25'eren den kommer. Det kan jeg næsten forestille, man gør. Men mindre de selvfølgelig har forlænget perioden, han ikke skulle med, fordi at det går godt med hjemmeskoling. Eller det går skidt. I don't know. Det var 14 dage, der skulle køres prøveperiode på den. Så jeg ved faktisk ingenting. Men sneen ude i skoven, den er bare mega glat. Jeg har svært ved at holde vejforbindelse over 60 km/t. Og hjemme ved mig, der er det bare regnet og sludet, og det er det. Kommer man herover til Skørming, så ligger der ligger alligevel sådan en slat sne her. Jeg ved mig, ligger sådan der, og så er det mest af det sharp. Det er da ikke fedt. Nej. Nå, men jeg vil hjem. Jeg vil over tanke, og så tager jeg hjem. Men vi kan lige ses over på tankenlæg. Det vil vel ikke sige, at I har set det. Hænger, det er synd for, at I kunne have glippet så meget tankstandingsstand. Noget. Nu er det jo godt nok sådan, at det regner udenfor, så I får lige lov til at ligge på sædet herindenfor. Jeg har allerede fået opkald, og jeg er ikke engang nået herover til tankstationen eller tankanlægget. Men 9.25-fyren, han skal ikke med igen. Så er sandumsen lige brudt. Brudt sandumsen. Ej, det er da nederen, hva'? Lige for standardaftalen, og så alligevel ikke overholdt. 33.03.92. Det er da bare ikke rimeligt et eller andet sted, altså. Han lige har 14 dage, hvor han har haft hjemmeskolning. Første dag, han skal i skole? No go. Ej, hvad er det for noget? Jeg synes, det er lidt frygteligt, at pædagogerne, de må ikke røre ved ham, de må ikke læse ham ud af sengen, de må ikke smige ham ud af sengen, de må ikke trække ham ud af sengen, de må overhovedet ikke røre. De må gerne sprøjte vand på ham, men det er jo også en eller anden form for, der er nogen, der vil kalde det terrorisme, eller hvad det hedder, sådan noget tortur, fordi han ikke kan blive liggende i sin seng og have det dejligt varmt. Altså, jeg har over tanke, der manglede en streg, dengang der kørte fra skolen af. Jeg kan ikke lige huske, om der manglede to streger. Det går nu nok. Herfra, så hjem. Skal jeg lige sige, at jeg har åbenbart glemt at lave klip. Det er jeg næsten stensikker på, fordi jeg var travlt optaget af min telefon, og en besked, jeg fik af Überfyrsten omkring nogle billeder, som jeg har taget til firmaet, som han ikke kunne finde lige pludselig. Og så skulle vi til at tænke, gud, hvor er de henne? Så var jeg inde og rode min mail og alt muligt andet, og tiden løb frem, og så skulle jeg altså bare huha i vildt sted, og så lige så ligger der en kollega bag ved mig, og så var der sne på vejen, og så sad jeg og tænkte, jeg kører lige om med det her. Så sad jeg og hørte musik. Jeg har en mega lang god undskyldning, synes jeg selv. jeg har været hjemme, jeg har redigeret, jeg har fået noget at spise, og nu har jeg også hentet mine 12 børn. Og gudjømme også afleveret mine 12 børn. Næste tur. Far snakker. Næste tur skulle meget gerne være min lille lokaltur. Med mindre indtil jeg finder på noget andet. Og jeg har nemlig spurgt Überfyrsten, om vi skulle over hente en lille pige på jul. Det sagde han nej til. Hun var der ikke i dag. Nå, problemløst. Så problemløst. Nu kører jeg hjem af for at lige redigere den her smule. Jeg var så optaget af alt det med Überfyrsten og de billeder og det der. Så nu skal jeg lige hjem og rode min computer igennem og se, om jeg kan finde de billeder, jeg engang tog, eller om jeg har ude til højre med dem. Det tvivler jeg lidt på, jeg har. Men hvis jeg har, så er det bare noget puls. Og det var fordi, at bossen sagde, at det skulle bruges til noget som brevpapir-agtigt et eller andet. Det er så ikke blevet taget i brug endnu. Überfyrsten vidste slet ikke, de billeder eksisterede. Det er jeg så fortæller ham, fordi han ringer for at spørge, hvad Brian, det er egentlig ikke noget med arbejde at gøre, men sådan vidvinkel. Har du den? Har du vidvinkel? Det kommer an på, hvor vidvinkel du vil have, jo ikke også? Så derfor er det jo, altså man kan få den der catfish eye der, ikke? Men så bliver det simpelthen, så bliver du dårlig og utilpasset at kigge på billedet, og alt uden for centret bliver stort set forvrængt, eller altså, mennesker kan ende med at stå i sådan en form for halvkugle. Det ser helt åndssvagt ud. Så derfor så vil jeg sige, 16.35 er en rigtig god vidvinkelt. Jeg mener, det er 12, der er fish eye, og ned 14 er sådan lidt en tvivlsom noget, ikke? Et tvivlsomt tal. I don't know. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Jeg er på vej hjemover. Skal hjem og se, om jeg kan finde de billeder til Überfyrsten. Jeg skal lige have dem lagt op på Google-drevet igen, så han kan se dem. Jeg tænker, det er en god idé at få det gjort der.
nok alligevel har tjent til det, og han sidder og leger med det og sådan noget. Det var, så kan han få hentet billederne ned, fordi jeg bad bossen om at gøre det. Det har han så åbenbart ikke fået gjort. Jeg sagde, det var der ikke for evigt, det sagde jeg også til ham. Jeg ved heller ikke, om han har billederne til at ligge et eller andet sted på en harddisk, eller inde på sin firmacomputer, eller et eller andet. Jeg har ikke den fjerneste idé. Kunne du tænke dig at få fingeren ud i, mand? Den virker mega lang, den lastbil. Åh, det er fordi, det simpelthen er delt. Okay, fair nok. Men det er så fair nok, ja. Ved ikke? Nå, okay, så, så er det lidt svært at indikere, at man har katastrofeblinket på, når det kun er traileren, der... Ja, okay, godt. Der var ikke mellem forvogn og bagvogn, det er det, man kalder det, eller trailer, var der ingen forbindelse, så den kan jo ikke videreføre katastrofeblinket fra førervognen til bagage, til bagvognen, bagagevognen, til bagagerummet. Til traileren. Så det giver lidt, det var ikke så smart. Det er bare træls. Hjemad, og så ind og se, om jeg kan finde de billeder der. Det bliver jeg nødt til. Jeg har lige været hjemme, redigeret det der klip, jeg lige har lavet. Og så fandt jeg gudhjemme også de billeder, som jeg skulle bruge til Überfyrsten. Eller Überfyrsten havde brug for ligesom at kunne komme videre i sin tekst. Så dem fandt jeg, smed op på Google, og så var jeg godt tilfreds. Så jeg tænkte, mens jeg nu alligevel ser her ved den computer der, og var i gang og dagtime og sådan noget. Så tænkte jeg, ved du hvad, så smed jeg lige lidt fotos op på min Instagram-side. Og på min Facebook-side. Så er der også styr på det. Det er også ved, hvor længe siden jeg har smidt noget op der. Fordi de gange, jeg har været inde og uploade, er klokken altid på den anden side sent. Og så tænker jeg, der er alligevel ikke nogen, der ser dem før en gang i morgen. Og så forsvinder de i mængden. Og nej, der er ingen grund til at poste de billeder, før der er dagtime, og folk har mulighed for at se, når dansken er vågen. Dansken er vågen, ja. Den danske dene van der mørke vogn, jo. Jeg synes, det er lidt væsentligt, at det ikke bare er sådan tilfældigt, altså, at det ikke bare er ligegyldighed også, at man bare smider billeder op. Fordi jeg har sådan lidt, altså alle de folk, der poster billeder og alle de ting, så for at de et eller andet sted skal lande hos nogen, der måske kan bruge dem til noget, eller se dem, eller... Jeg ved godt, at billeder er internationalt sprog. Altså alle forstår det jo stort set. For der er ikke noget tekst, der er ikke noget lyd, der er ikke noget, du skal forholde dig til. Så billedet er, hvad billedet er, og det er mega godt. Super fedt for det. Det jeg bare vil sige med det, det er, at jeg synes, det skal være danskere, der skal kigge dem. At der så er nogen om på den anden side af jorden, der finder dem efterfølgende, det er lige mig. Det er, hvad det er. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Altså, alle har lov til at se billederne. Men det er bare mere, at jeg vil hellere have, at danskerne finder det. Ja, det er det, jeg gerne. Det vil jeg gerne. Det er det, jeg gerne vil. Og sådan det er bare. Fordi jeg er bare sej. 1900 yesterday. Jeg har altid fortsat livet, men jeg prøver lige... Nej, jeg kan ikke få mig selv til. Jo. Nej. Jo. Nej. Jeg gør det. Vi tager en chance, vi prøver lige noget nyt, som jeg ikke er vant til at prøve. Det er bare, det der med at køre 60 i den her zone her, det tænker jeg bare, det føles mega ultra langsomt. Og det føles faktisk mega ultra langsomt. Men jeg er ude på min lokaltur, min billokaltur, jeg er på vej over for at hente, og den skal hente som 5 minutter. Og det er derfor, jeg er sådan lidt, kan jeg nå det, kan jeg ikke nå det? Og det er jeg faktisk lidt spændt på at se nu her, fordi jeg ved, normalt så plejer jeg at køre op til rundkørslen ned i byen. Og hen, og så, hold da, der bliver jeg lige pludselig træt. Så en grisebas. Det er mig. Jeg er en grisebas. Det er grisebas. Vandbyen! Jeg vil køre hen og hente min lille privattur, eller lokal, ikke privat, lokaltur. Lokalbedøvelse. Hvad er det for det? Der er faktisk flere, hvor de fryser ansigtet. Fordi der er for eksempel den der med... Poo i Ninja Panda, Kung Fu Panda, der hvor knæleren står op bagved og punkterer ham, eller hvad det hedder, sætter nål i, og så lige så laver han det der ansigt. Det var skruet. Men der er også et andet lidt, hvor jeg har set, at de havde sådan en lille detonator. Ja, det er rigtigt. Nej, det er ikke sjovt. Det er faktisk Mission Impossible, hvis jeg ikke tager fejl. Hvor hun lige har sådan en lille en, der springer ind i hovedet, og så kan man bare se øjet. Mega lavet. Nasty på den fede måde. Okay, det kan faktisk enormt godt betale sig. Det er jeg lidt træt af. Jeg hader noget ting, når jeg har taget fejl i så lang tid. Jeg vil helst ikke indrømme det, fordi jeg er mega sej. Så det indrømmer jeg aldrig. Ikke over for jer. Ikke over for nogen. Nej. Det nu kommer ind fra den forkerte side, så du skal hele vejen rundt om blokken. Go around the blocken, køj. Jeg har kørt min lokaltur. Den er jeg færdig med. Har sat hende af. Har trykket nyt tur. Så fik jeg min skoletur ud. Med mine børn på. Ja, nemt, ja. Mine skolebørn. Så jeg holder faktisk allerede op i Skørping. Og venter på, at klokken nemlig bliver sådan cirka deromkring. Og så. Det skal jeg lige huske. Vi skal i aften. I aften skal vi have millionbøf.
ala Brian. Det vil sige, så snyd, ikke? Og det vil sige sig, at så skal der snydes. Og det er jeg faktisk rigtig god til at finde ud af. Jeg har kommet til, at jeg ved ikke lige, hvad jeg har tænkt på. Jeg har taget to pakker af 600 gram til det her. Det er lidt hul i hovedet. Det kan jeg godt se nu, når jeg sådan sidder og tænker over det. 600 gram har nok været rigeligt, men der skal frose, det skal jeg love for. Så jeg har tænkt mig at bruge alle tre brev sovs. Så har vi ES broderet, men der går nok bare lige, du ved, ikke sådan sovs til nogle dage. Det var i hvert fald det, jeg satsede på. Fordi min datter kan jo godt lide det, og vi skal ikke noget i den her uge, før min datter, hun siger, jeg tager lige op til, og så skal hun åbenbart noget i den her uge. Pølsebarn. Ja. Jeg sidder her på parkeringspladsen oppe ved Storeskolen, og venter på, klokken den bliver sådan cirka omkring de der en kvart i, så tænker jeg begynder at rulle over. Der var et eller andet, jeg havde i mit hoved, som jeg synes ville være mega vigtigt at fortælle jer. Jeg har fortalt jer om det med billederne. Det er der styr på. Og så ellers, så hører vi bare musik, og så kører vi dytbot, og så det er meget cool. Der er styr på skidt, ikke skidt på styr. Og det kan vi godt lide. Det kan vi rigtig godt lide, faktisk. Det gør det nemmere at holde ved, og det gør det bedre at køre med. I stedet for, at man skal sidde og passe på sådan nogle klatter med whatever snavs det nu må være. Jamen, ellers så har vi det godt. Ja, det er godt. Virkelig, hvad skal jeg sige? Og så plejer jeg som regel at komme med en hel smør, men det har jeg faktisk ikke til jer i dag. Jo, det har jeg faktisk. Jeg har sovet elendigt i nat. Jeg kunne overhovedet ikke falde i søvn. Klokken er endt med at blive 12. Jeg tror 23, et eller andet, var jeg ude for at hente min telefon, for at se, om den kunne gøre mig lidt træt. Men det kan jo ikke, fordi den kommer sådan set med noget lys, der nedbryder det der dopamin, tror jeg det hedder. Som er det, der får os til at sove, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker, men jeg mener, det hedder dopamin. Det skal laves ind i hjernen. Eller også så dopamin, det der giver glæde til glæde. Jeg kan ikke huske det. Men der er et eller andet inde i hjernen, som jeg ikke laver, fordi jeg har ADHD. Og ADHD, og så sidde foran en skærm, det er noget rigtig pøls. Fordi den smule, du får lavet, eller hvis du spiser noget medicin for det, og så ligger og glor skærm, det nedbryder bare. Og det var det, min hjernevrider altid sagde til mig. Brian, lad være med at glo skærm en time før. Tag din pille, sæt dig et mørkt sted en time før du skal sove, og lad være med at bruge en skærm. Det er efterhånden ret svært for alt at skærme præget. Selv Mofibo. Er det ikke der, hvor du låner bøger, det tror jeg? Eller kan købe bøger, eller lege bøger, eller låne bøger, eller se bøger. Eller du betaler faktisk et måneds abonnement, og så har du adgang til bøger. Ja, jeg ved ikke. Det var Viaplay. Jeg kom lige til at tænke på Viaplay. De havde sådan en ting med, at de har en masse gratis. Gratis hedder det jo ikke, når du betaler månedlig leje for det. Men samtidig, så kan du også lige købe eller betale. Hvad var det, var? Jo, så kan du købe en film. Så det vil sige så, nogen film, altså, hvad var det for en, jeg gerne ville se? Jeg kan ikke huske det, men jeg var inde. Jo, det var den sidste nye Matrix-film, jeg gerne ville se. Det er rigtigt. Den sidste nye Matrix-film var jeg inde på Viaplay for at se, om jeg kunne få lov til at se. Fandt så ud af, at jeg skulle give 175 kroner for at se den. Fordi den var ikke blandt de andre film, du kunne lege eller se. Bare se. I ved godt, hvordan Viaplay fungerer for dalen børn. Eller mennesker. Mennesker. Vi må nok have her holde til mennesker. I ved selv, hvordan det fungerer derinde. Og det kunne jeg bare ikke. Jeg blev så frustreret, at jeg har betalt en måned for at få lov til at finde ud af, at jeg skulle betale for en film at se, som jeg gerne vil se. Jeg blev bare så irriteret, og så det hele kunne have, tanken kunne have været nok. Føj for sæt. Det vælger rundt med. Det der, det er den fedeste VV, jeg har lavet. Den der. Det er den fedeste VV, jeg har lavet. Det synes jeg personligt, der. Den er nuttig. Jeg tror, jeg har set en lidt mere gangstermodel, hvor vinduerne er lidt mindre. Det kan også bare være, at det er sådan, at den er. Men jeg husker den bare for at have vinduerne en smule mindre. Sådan, så det var sådan noget, man virkelig følte, man sad. Sammenpresset et eller andet og bare kigget ud af det fra gerne. Jeg vil ud. Luk mig ind. Nej. Ja, vi ses efter de her skolebørn her. Vi ses efter de her skolebørn. Kan jeg blive enige om det? Cool. Nej, hvor har jeg svært ved at kigge ind i den linse, har lige konstateret, fordi... Men igen, den sad så også deroppe, og alt skete bare om bag ved mig, og jeg har det på samme måde, hvis jeg sidder til et møde. Jeg skal ikke sidde der, så jeg kan se på alt det, der foregår allermest, fordi så registrerer jeg halvdelen af det møde. Så får jeg ikke en dyt ud af det møde. Så hvis jeg sidder og kigger ind i et vinduesparti, hvor der foregår en masse ude på gangen, så sidder jeg og tænker, hvorfor har hun sat hårdt op på den måde? Hvorfor går hun med de papirer? Nej, ham der, han skal ud og ryge piv. Det er jeg helt sikker på. Det kan være, det bliver en chillum. Altså, sådan nogle mærkelige ting, jeg sidder og tænker på. Det er bare ikke sundt. Vi ses efter skolebørnene. Det var fordi, jeg var ved at kigge på min rynket hånd her. Det er en gammel hånd, der er der, når man lige ved at kigge på den gammel. Jeg lader mig virkelig let distrahere lige nu. Så er jeg sluk for at sige, hvordan jeg er ved at snakke.
Hey people, skal du sende mig? Jeg har noget test på numsen, eller hvad? Det kan jeg ikke engang huske, har jeg fået for det her? Har jeg fået jeg fortalt det, hvad vi skal have at spise i aften? Jeg tror nok, det var en gang i sidste uge, eller sådan et eller andet. Min datter, hun bestilte det, men kødsovsen i sidste uge var jo en evighed, fordi datteren, hun skulle alverdens ting og sagde i denne uge. Og det er altså dejligt nemt med sådan en portionsanrotning, ordning-ting, der bare står du lige i skovlen, og så ned på tallerkenen, og så er der gevinst. Jeg har sådan et måltid til at få et måltid. Altså, om det så er yoghurt, eller om det er så havregryn med mælk på, eller hvad det end må være. Om det så er et godt måltid, åbenbart her søndags. Jeg glemte, jeg sætte alarmen til en pizza, vi havde inde i ovnen. Kom min datter ud og siger, jeg synes godt nok, det har taget noget lang tid, det der far. Gud, ja, nu når du siger det, så kunne jeg da egentlig. Så sprang jeg op af sofaen og kom ud, og så var den sådan lidt. Der var ikke sort i kanterne, men der var tæt på meget pæn mørkebrun i kanterne. Og selve osten, den bulte helt op og havde fået sådan hvad skal man kalde, et hårdt lag. Det var ikke utykkeligt, men det var brunt. Jeg var træt af mig selv. Hvorfor havde jeg ikke trykket på den knap, der sagde, så sætter vi lige alarmen til. Bum, så hører vi den også. Nej, sådan skal det sige, men ikke. Nej, sådan skal det ikke være. Nå, det var da træls. Og jeg smadrede lige en pizza i søndags. Og nu er jeg på vej hjem. I dag skal vi have millionbøf. Og når du nu ved, hvor elendig jeg er i køkken i forvejen, så har jeg tænkt mig at tage 1200. Nej, men det er helt åndssvendt, det her, synes jeg personligt selv, nu da jeg lige sidder og tænker over det. 1200 gram kød til to mennesker, ikke? Det skal så vare et par stykker par dage, det så hvad det er. Men 1200 gram kød, 3 brev brun bearnaisesauce, eller det hedder ikke brun bearnaisesauce, det hedder brun knorsauce. Og så snitter jeg lige et par løg, sådan, så det lige får en anden konsistens end bare sovs og kød. Jeg er bare ikke fantastisk i køkken, og det bliver jeg bare heller aldrig, og det kommer aldrig til at ske. Jeg kunne selvfølgelig godt tage nogle cooking lessons, man. Hvem siger du, jeg gider det? Jeg har jo tydeligvis andet at tage mig til. Det her, YouTube, arbejde, weekender, hygge, afslapning. Jamen, jeg har jo slet ikke 10. Jeg har slet ikke 10. Nej, ham der, han har slet ikke 10. Til noget som helst overhovedet. Det var muffa. Han var ude og køre stærk for en gang skyld. I en Peugeot wannabe eller sådan noget. Jeg kan ikke finde ud af det mærke der. Nå, det er lige meget. Men så tænker jeg, løg, det gør måske det. Det får lige lidt en anden smag. Det gør et eller andet ved konsistensen også måske. Jeg tænker, løg, det er ikke fjollet. Det kan man godt. Lige hakke et par løg i. Så tror jeg, det bliver godt. Og så skal der altså bare lige 3 brev brun sauce. Fluff. Så spiller det. Så skal bare have kogt noget varmt vand. Og så lave noget kartoffelmos. I kan godt høre. Det bliver eksempler. Det gør det bare ikke. Der er intet fra bunden af. Der er intet, der er besværligt. Der er ikke noget af den slags. Nej, giver det ikke. Jeg er bare hjemme over. Jeg har sat børn og skolebørn af, og det er derfor, jeg sådan set også sidder og snakker til. Måske skulle jeg have sagt det først. Nu er jeg på vej hjem for at redigere. Ja, jeg skal hjem og klippe og hjem og redigere, og hjem og tage imod min datter, og så skal jeg sige hej til min bedre borf. Den skal vi også lige sige hej til, den bedre borf. Og du bedre borf. Når det står sådan, så er det sådan set det for i dag. Det er ikke spændende, men det er jo sådan set dagen for i dag. Og det er jo det der med, at man skal huske at tænke på, når man nu laver det her, at det skal ikke være spændende hver dag. Der skal ikke altid være noget, der sådan springer i øjnene eller stikker udenfor eller et eller andet. Det er jo sådan set en daglig video af, hvordan mit arbejde er. Hvordan mit arbejde går. Og det er sgu det, I får, det her. Ikke mere, ikke mindre. Okay, starten der fik jeg faktisk en del mere. Men jeg synes også efterhånden, jeg vil have sådan snøvret den ind til at tænke, hvilke sektioner forandrer sig i løbet af dagen. Altså, jo, det er da det samme, jeg kører ned og afleverer min datter. Jo, det er da det samme, jeg får noget at spise hver eneste morgen og børster tænder og står op og går i bad og alt det der. Nogle dage barberer man, nogle dage barberer man ikke. Min datter, hun render rundt og laver larm og ballade og alt muligt, og vi er på vej ud døren, bum, Karl, ned i bilen, bup, Hobro. De forskellige opsamlinger i løbet af dagen. Og så derefter, så er der sådan set ikke rigtig noget. Så sker der faktisk ikke noget, så tager jeg bare hjem for at slappe af og redigere og lave fod til barnet. Og det er det. Så jeg vil bare lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Bzzz.